del af forsøget der bruger vi en plastpipette, heptan, oct-1, en digel med låg og tændstikker. Vi starter altså forsøget med at placere en digellåg omvendt i et stinkskab for at holde lugten ude. Herefter så overfører vi 5 dråber heptan til låget, og antænder så heptanen med en tændstik for at starte forbrændingen. Vi har altså at gøre med en heptan, som vi ved er en alkan og har formlen C7H16. Vi ved også, at alkaner er reaktionssvage, og derfor er de ikke villige til at reagere. Under afbrænding af heptan, der sker altså en fuldstændig forbrænding, som altså har en klar flamme. En fuldstændig forbrænding, der foregår altså, når der er rigeligt med ild til stede under processen. Inden funktionen den er afstemt, der ser den således ud. Altså den hedder C7H16 plus O2, som så bliver til H2O plus CO2. Og for at afstemme reaktionen, der bruger vi et reaktionsskema. Og vi skal så opnå samme antal H, O og C-atomer på både venstre og højre side. Som det ses her, til at starte med, er der 16 H-atomer, 2 O-atomer og 7 C-atomer på venstre side. Og på højre side er der 2 H-atomer, 3 O-atomer og 1 C-atom. Når reaktionen er afstemt, der vil der altså være 16 H-atomer på begge sider, 22 O-atomer på begge sider og 7 C-atomer på begge sider. Det afstemte skema giver os altså reaktionen C7H16 plus 11 O2 bliver til 8 H2O plus 7 CO2. Vi udfører nu det samme forsøg, bare med oct-1 i stedet for heptan. Og under vores anden iagttagelse af afbrændingen af oct-1, der sker der en ufuldstændig forbrænding, som har en sodende flamme. Altså har vi altså med ufuldstændig forbrænding at gøre, og det sker altså, når vi ikke har med rigelig med ild til stede. Hvis vi ser på oct-1, så ser vi på, at oct den viser, at der indgår 8 karbonhydrider, 1 viser, at der er en dobbeltbinding på første led, og endelsen en viser os, at vi har med alken at gøre. Vi har nu tegnet oct-1's strukturformel, som ser sådan her ud. Vi har her lavet et eksempel på, hvordan en ufuldstændig reaktion kunne se ud, men fordi at vores reaktion ikke sodede særlig meget, så kan vi ikke helt vide, hvad der sker, og derfor så er det også kun et bud på, hvordan den kunne se ud, da det kommer meget an på, hvor meget oxygen der er til stede. Og dertil så kan man også se, at molekylerne de kommer over på højre side af reaktionen, de kommer på gasform, fordi vi varmer oct-1 op, dog er det rene C-atom, som altså er soden, den er på fast form.